Hej og velkommen til denne video nummer 2 ud af 4, som skal handle om Flip Learning-modellen. Videoen her vil give dig et ganske kort overblik over relationsdelen, som ligger i centrum af modellen. Som udgangspunkt er det således, at vi tænker, at det at flippe det handler om mere end bare at lave en video. Vi tænker, at det er en levende og afvekslende proces, som man hele tiden forandrer på en eller anden måde. Det er en måde at arbejde metodisk med både strategier og metodikker og didaktikker, som altid er elevcentreret. Vores tænkning det er, at man, når man arbejder med flip learning, skal huske på, at man både skal understøtte et formål og et mål, forstået på den måde, at vi har sådan et makroniveau og vi har et mikroniveau. Og i rigtig mange situationer, så har vi et eller andet stort makroformål med undervisningen, som vi selvfølgelig skal have i mente, men ganske ofte så kan man måske komme til at havne i den situation, at man kommer til at lave nogle små forløb, som tilgodeser et mål, og så skal man så efterfølgende egentlig få det tænkt ind i formålet. Hvis man kan lide ideen og tanken omkring målstyret undervisning, så handler det jo netop om, at man husker på, at mål er en del af et større formål. Så vi synes jo egentlig også, at det er noget, som er ret vigtigt i denne her tænkning. Når man så har besluttet sig for at arbejde med flip learning, så kan man jo vælge at huske på, at vi siger, at flip learning er ikke sådan en alt eller intet model. Det er ikke således, at hvis man arbejder med flip learning, så gør man det 100% altid i enhver situation. Vi synes jo faktisk også, at træningsopgaver kan være gavnlige i nogle situationer, og vi synes, at lærerstyret undervisning kan være gavnlig, og sådan nogle foredragsseancer kan også være ganske fornuftige. Så det handler netop om at afveksle det, man laver. Flip learning bliver på den måde egentlig bare et værktøj i en værktøjskasse, som man har i forvejen som lærer. Lidt kort fortalt, så er det billedet af flip learning, og man kan så sige, det er der måske ikke så meget nyt i, og man kan så på den måde så også måske tillade sig at sige, at alle lærere de flipper deres undervisning. Og det betyder så også, at hvis man siger, at alle lærere de flipper deres undervisning, så er den hellige grav vel forvaret, og så er vi alle sammen med til at lave noget af det her, som vi i hvert fald lige nu synes er interessant og spændende. Men vi har jo så måske nogle påstande i den her sammenhæng, og nogle af de her påstande er, at for at vi kan tale om flip learning, så er der nogle helt centrale begreber. Og de her centrale begreber, de er alle sammen forbundne og relaterede. Det handler om elevcentrering, samarbejde, læringsmål, tilstedeværelse, tilgængelighed, teknologi og struktur. Det er ting, som man hele tiden skal have for øje, når man arbejder med flip learning. Man kan godt forestille sig den situation, at man som lærer ikke altid har helt styr på, hvad man nu egentlig lige synes om samarbejde, eller at man ikke har tænkt voldsomt meget over en af de her ting. Og vi siger jo, at det skal man rent faktisk have styr på, og det skal man rent faktisk have tænkt over. Og i og med, at flip learning-modellen er en refleksionsmodel, så giver den mulighed for, at man giver sig til at overveje nogle af de her ting. Og de her centrale begreber, de vil jo så netop dykke ned i ting, som alle sammen har rigtig stor betydning. Jeg har listet en del på den her side. Der står ting som kooperation, kollaboration, ejerskaber, differentiering og læringsressourcer, videndeling osv. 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 Det er alt sammen noget og meget mere end det her, som man kan give sig til at spørge ind til, når man arbejder med de her begreber som lærer. Det betyder så også, at hvis man som lærer tager fat i de her felter, der er i relationsdelen i flip learning-modellen, så har man mulighed for at få afpasset sin undervisning til eleven og få lavet sin undervisning således, at den både stiliserer og understøtter den læring, som eleven gerne skal igennem. Det betyder så også i sidste ende, at man skal huske på, at det her med video, det er altså godt nok en rigtig, rigtig god idé, men det handler om mere end det. Og når det er sagt, så kan man så sige, det viser sig jo faktisk, at video er en rigtig god tilgang til det at arbejde med flip learning, fordi at video har nogle affordances og har nogle egenskaber, som tilgodeser mange af de her tænkninger, som vi i hvert fald synes er vigtige, når man arbejder med flip learning. Hvis man har lyst til at vide mere omkring, hvordan modellen den er bygget op, så har man mulighed for at læse om modellen i de her 2 bøger, Flip Learning, Flip med video og Flip Learning
mere end bare video.